Prøv igen. Nu har jeg fået den en gang. Jeg rejser mig lige. Der er i hvert fald en hjelm i. Det skal jeg altså ikke. Det skal jeg ikke glæde mig. Så gør jeg så, I kan se det først. Jeg er ikke sød. Nå. Håber jeg kraftedet med den passer, eller så hopper jeg i havn. Find ned på hjelmen. Er den rigtig? Der er mange andre YouTubere, amerikanere og sådan noget, som har fået den her, som bare roser den til skyen med det samme. Når man ikke har prøvet den, så er det lidt farligt at begynde at snakke om. Men ja, jeg bliver næsten nødt til at prøve at sætte den på. Du er klar på 112, hvis jeg nu får et panikanfald igen. Hvis den ikke passer, jeg kan simpelthen ikke have det i min hjerne. Jeg døde ikke. Så skal det være det her easy shot, hvor den bare selv gør det. Ja. Det er den der. Trækker mig her. Kan man se det? Kan man godt se det nemt? Det er sgu nemt. Altså, der er ikke så godt udsyn, som jeg havde håbet på. Ej, den sidder meget bedre. Prøv at se. Hvis jeg nu presser næsen ned, så kan jeg stadig få den til at sidde sådan. Min hane stikker stadig lidt ud af hjelmen, gør den ikke? Jo. Mm. Men den sidder. Den sidder sådan set meget rart. Så jeg kan få den af. Stadig strammer sig på. Den er flot. Kommer til at passe meget godt med Indien, hva'? Så skal vi bare ud og prøve den. Det
sandt godt! Hvad tænder jeg det her lort? Jeg ved det ikke, Tom Bær. Nu skal du høre, hvad hun siger jo. Au, min hjem. Prøv at se, rødt. Prøv at se, hvor nemt det er.